Og så putter, det tager 22 minutter, den der. Og det tager 14. Og 2 minutter. Så det er faktisk, det er painten, der er ikke nogen biler endnu. Exporter tager 3, og det er så, det er så lager af bilerne her. Altså de færdige biler kommer her ind i showroom. Så der er en bil på vejen her. Så den bliver tjekket. Man kan også følge, hvad de laver der. Man kan følge kvalitetstjek, de tjekker der. Så kører bilen ind der. Så bliver den lige tjekket der også en ekstra gang. Og så rører den ind i, så er den derinde i showroom. Så man kan også sætte priserne på bilerne og sådan noget. Man kan sætte prisen, hvad det skal koste og sådan noget. Man kan også save. Positec. Ja, man kan også kalde den noget andet. Kalde den Olsen Car. Så må det altså bare sådan en testfabrik til at lave, og det er så bane her. Og sidder det så strøm, man skal også bestille, det er så økonomi og sådan noget. Og så kan man, så der er faktisk ikke noget, det er faktisk den der paint, det er den der langsomste her. Der kan man bygge to, men der er ikke plads til, man kan køre rundt. Så derfor så står de, de står forkert. Der skal være mere plads, jeg ved ikke om man kan, man sådan kan edit, man kan pause måske. Jeg ved ikke sådan lige, hvordan man flytter den. Der er også, man kan forske. Forskning. Man skal have research for at udvikle. Og card design og sådan noget. Altså man lige starter et spil, det tager mange timer det her. Nej, man skal have noget, der giver sådan forsknings, research. Det er sådan et forskningskontor. Koster 71.000. Jeg kan ikke flytte mit vind. Der er sådan nogle områder til research der. Så man kun putte dem her. Man kan bygge sådan et research. Man skal nok have to. Så vi skal to af dem her. Og nu min computer crasher. Så det fik vi ikke meget ud af. Så hvis vi skulle bygge en ny fabrik, fordi de står alt for tæt og sådan noget. Det var den der, jeg troede det var sådan noget intro, det var den der logger. Men jeg ved, de skal ikke stå så tæt sammen, fordi der skal være plads til at de der transportbånd og lige køre rundt og bygge en ekstra paint eller sådan noget. Så det er ikke så sjovt at være MongoTV gamer. De crasher, der starter bare et nyt spil. Og så jeg ved ikke om man kan springe, det er jo ganske selv bestemme hvor de skal stå, de der dæmser, de skal ikke stå så tæt, de står helt forkert, fordi der er ikke plads til at lige lave en ekstra konvej til at lave et ekstra
paints, ekstra malehal. Så må lige logge på igen. Så. Er det nærmest muligt at få økonomien til at løbe rundt i det her spil? Det bliver Car Factories. Så tag et chat cola med. Nej, de går, man bruger enormt mange tid, og så går de konkurs alle sammen, når man har udviklet færdigt. Man kan ikke få økonomien til at hænge sammen. Fordi, og så bliver man på et tidspunkt tvunget til at optage, når man er underskud, bliver man tvunget til at tage optage lån. Nej, man kan ikke lave en bilfabrik, der bare kører rigtig godt, og så laver en masse millioner, og så bare ligger og hygge sig med det. Fordi økonomien bliver dårlig og dårlig. Det er svært, svært, fordi der er også andre konkurrenter, som laver deres biler bedre og sådan noget. Nej, de laver deres biler med aircondition og stæranlæg og alt muligt luksusting, som man skal sætte i sine biler. Så det var faktisk meget sjovt spil. Det var dumt, han ikke ham, der lavede det. Han ikke lavede en version 2. Så. Lad os åbne Steam så igen. Production Line. Og det er nu ellers meget sjovt, men det bliver jo hurtigt træt af den, når man sidder på dage i det der. Og så er det en bilfabrik går konkurs. Så man kan love det, vi starter ny, ikke? New game. Man kan starte sådan en lille, jeg så har haft en masse save game, okay? De er så forsvundet på en eller anden måde. De er forsvundet play mission. Sådan en der. Jeg ved ikke om den er låst nu allerede igen. Det kan godt være den er låst. Jeg kan ikke flytte min mus. Jeg tror, den er nået låst allerede. Om jeg kan skrue lyd op, og nej, det kan jeg ikke. Den er crashed igen allerede. Så det er ikke så sjovt at være MongoTV-gamer her. Så vi starter lige op igen. Vi kan lige pusse skærmen. Så skal der i hvert fald husk at save. Jeg bliver lige nødt til at stille kameraet her. Det skal lige pusse skærmen. Jeg kan ikke gå rundt med kameraet i hånden og gøre, at alle de ting skal jeg også visse støt. Nej, jeg skal ikke have noget visse støt. Jeg skal have tyngdehul. Jeg skal også lige pusse skærmen. Men blazeren står på 100%, blazeren står på max. Men det er sådan en gammel Intel Core i5, 8. generation.
Så man har uninstallet det der åndssvage train simulator. Så gider jeg ikke bruge mere tid og penge på det. Så skal de lukke på igen, det er også tørstigt. Jeg lukker det hele op igen. Men jeg må heller ikke sidde her for meget, fordi jeg har ondt i ryggen. Så jeg skal lige starte den der fabrik op, så jeg kommer ned og ligge i sengen. Production line, spil, så lad os prøve igen. Ej, jeg må ikke sidde, det er derfor jeg skal spille. Jeg skal spille noget, jeg kan bare ligge ned og klo. Så du ser den også rundt, den står og loader eller andet. Så den er helt rundt musen. New game. Starter en lille fabrik. Ej, jeg vil godt selv bestemme, hvor de skal stå hen. Nu skal vi have et andet logo her. Det er sådan en Futura, man kan ikke sådan springe derover. Jo, det kan man måske godt, så skal man... Så nu er jeg ved at lukke spillet. Man skal have sådan en der, det må godt stå der. Så må der skal være noget plads. Men det er det, jeg kan ikke selv vælge, hvor det skal stå. Altså der skal være noget plads, for eksempel der skal være plads til, at man lige kan køre rundt. Altså, der skal være plads til konvoj, man lige kan køre rundt. Så er der kvalitetstjek. Og eksport. Og så skal vi putte konvoj.
må gøre, den forvirrer mig lidt. Jeg skal have tid til at lade nu være med det der. Skal slet den der. Jeg skal lige lidt tid til det, fordi jeg er helt træt, og der er varmt og varmt i min stue og sådan noget. Det er hele tiden noget, der popper op og blinker i hovedet på mig der. Jeg skal lige slette den der. Jeg skal bygge noget konvoj. Vi skal også have savet den, inden den crasher op computeren. Man kan trække view, man kan trække hen. Så er der